Hej og velkommen til den her Blu-ray review. Jeg kommer ikke til at snakke om filmen, men det er det, der kommer til at blive. Jeg skal til at lave en review af Avengers Endgame Steelbook. Jeg kommer ikke til at snakke om filmen så meget, udover jeg elsker den her film, og den er 3 timer lang og sådan noget. Men jeg vil ikke spoil for meget, fordi at nu skal vi bare åbne den, fordi jeg skal til at lave en Marvel Cinematic Universe review om igen. Ja, jeg havde lavet det før, men det var mere kikset, da jeg lavede det. Det var mere sådan, hvor jeg havde sådan nogle briller på og sådan ting. Og jeg lige kom ud i dag i Steelbook i Bilka. Jeg købte den i Bilka Kolding. De havde den ikke i Elgiganten. Det var for dårligt. Nå. Og baggrunden ser sådan her ud. Jeg kan læse det op på dansk for jer. Der står her. Den fjerde ombæring i Avengers-serien er den unikke kulmination på 22 indbyrdes forbundne film og klimakset på en episk rejse. Jordens helte indser om sider, hvor skrøbelig vores verden er, og de ofre, der må yde for at bevare den. I en fortælling om venskab, holdarbejde og tilsidesættelse er forskellige for at overkomme en umulig forhindring. Uha. Og jeg har købt merchandise, Avengers og Avengers t-shirt, skal jeg lige se. Købte jeg i GameStop. Stolt af det. Og vi tager lige den her af. Og bagcoveret ser sådan her ud. Og forcoveret ser sådan her ud. Med begge Avengers logo, som er intakt. Og en, der er ved at blive pulveriseret. Og jeg kan ikke lige huske, om det hedder The Mist eller sådan noget. Og her har vi alle skuespillerne i siden. Og inden har vi Robert Downey Jr., som spiller Iron Man. Autograf med ham. Nice. Jeg regner med, at den anden er faktisk Captain America, Chris Evans. Så det giver jo mening, at det er jo ham der også, fordi han er færdig med at lave. De to jo... Det er Scarlett Johansson. Okay. Hvorfor er det lige Scarlett Johansson? Jeg ved, om man kan pille æsken af, ikke? Og så vende om, så er det faktisk Captain America og den anden, det ved jeg så ikke. Men det er Scarlett Johansson på den anden. Ja. Jeg vil sige tak, fordi I så den her unboxing video med Avengers Endgame. Og jeg glæder mig til at se den her 3 timers lange video. Film. Så... Ha' det godt derude. Avengers Assemble!